Start. Hele tiden kig ned. Ja, det er flot. Første omgang her. Så tager vi lige tre mere. Og det er godt, at du holder den samme kadence igen. Godt, kør igen. Go! Ja, det er flot. Godt kæmpet. Godt. Sidste to mere. Op i fart igen. Undgå at røre gul. Og sidste runde her. Fjerde omgang. Fuld gas på. Og du lukker op igen. Tryk. Sidste. Og pause.